Hej! Hvis du gerne vil lægge opgaver og løsninger op på vores hjemmeside, så er der noget, du skal tænke på, før du gør det. Først og fremmest, så skal du selvfølgelig have noget at filme med, og der foreslår vi, at du enten bruger en smartphone eller et videokamera. Dernæst, så skal du have et sted at filme, og så skal du selvfølgelig have en opgave med en løsning, dertilhørende løsning. For nemhedens skyld, så har vi lavet et lille eksempel på, hvordan du kan filme opgaven og løsningen, og det begynder nu. Hej, mit navn er Thomas, og jeg har en opgave til dig. Det her hus, det er på 100 kvadratmeter, der bor 4 personer i huset. Hvis de 100 kvadratmeter skal ligeligt fordeles imellem de 4 personer, hvor mange kvadratmeter får hver person så? Her vil jeg så stoppe med at filme, og nu har du opgaven i hus. Dernæst vil jeg så begynde at filme løsningen. Og det kunne for eksempel se sådan ud. Har du fundet løsningen? Ellers så kommer den her. Hvis man tager 100 og dividerer med 4, så får man 25. Så hver person får 25 kvadratmeter at leve på. Man kan også vise det på en anden måde ved at tegne en lagkage og dele denne her lagkage op i 4 dele. Og det betyder, at hver person får 25% af lagkagen. Her vil jeg så stoppe med at filme igen, og nu har jeg løsningen i hus. Det næste jeg vil gøre nu, er at gå ind på siden og logge ind på min bruger, og der vil jeg så blive direkte ført videre til upload-siden, hvor jeg kan uploade videoen.